Spar penge, rigtig mange. Skån miljøet, rigtig meget. Powerpack Revolution er en helt ny generation af batterier. Vi har samlet det bedste fra almindelige alkaline batterier og almindelige opladelige batterier. Powerpack Revolution er opladet, når du køber dem. Der er strøm på, og de er klar til brug. Ydermere holder de på strømmen, ligesom almindelige alkaline batterier. De kan oplades igen og igen, minimum 500 gange, op til 1000 gange, hvis de bliver brugt jævnligt, ligesom almindelige opladelige batterier. Powerpack Revolution er en helt ny generation af batterier, og når du bruger dem, skåner du miljøet for både CO2 og bunker af affald, samtidig med, at du sparer penge, rigtig mange. Powerpack Revolution kan bruges til det hele. De er velegnet til både almindelige og strømkrævende apparater, for de kan nemlig holde på strømmen. Det er slut med at finde kameraet ubrugeligt, og de aflader ikke, bare fordi de har siddet i musen i et par måneder. Powerpack Revolution kan oplades med en ganske almindelig oplader, eller med den oplader, der var med, da du købte tingen, der bruger batterier. Powerpack Revolution kan oplades og gemmes og tages i brug senere. De kan oplades igen og igen. Minimum 500 gange, op til 1000 gange, hvis du bruger dem jævnligt. Køb Powerpack Revolution allerede i dag. Du sparer masser af penge og skåner miljøet for bunker af affald. Det bliver du glad for.